Nu er det forår, og nu skal jeg skifte olie på motorcyklen. Det er den her seje Suzuki, vi skal arbejde på i dag. Vi skal bruge olie og filter. Nu skal vi lige have det her bundskjold af. Hvad er det? Nu skruede de 4 skruer ud af bundskjoldet. Nu fjerner vi bundskjoldet. Den her bundskrue, den skal vi have løs nu. Vi skal huske at en spand under. Her det er oliefilteret, og det skal vi også have af. Det kan vi gøre sådan en her bandit til. Indtil den ryger ned af sig selv. Det gamle filter smider vi bare ud. Fordi jeg købte den HF 138. Det har plastik af. Så er den klar dåsen. Vi skal lige have lidt olie ned i filteret, før vi skal installere det. Hvad sker? Nu skal vi huske at smøre ringen med lidt olie. Hvad for en vej er det? Det er rigtigt. Den her vej? Ja. Okay. Det er vigtigt, at man ikke spænder alt for hårdt. Filteret på, nu skal vi bare have bundproppen i. Så skal vi ny olie i. 10W40. Ryger der 2,7 liter i. Nu kan man se, hvor meget olie man har fået i skueklassen. Nu kan vi sætte proppen i igen. Anden vej. Sådan.
Nu skal du have bundskjoldet bare på igen.